Statens historie. Orkanen Irma raser lige nu i Cuba, og den har kursen direkte sat mod den amerikanske sydøstkyst. I'm really afraid. I am. I have to be honest. I'm afraid that there might not be much. God aften. Lige nu hærger orkanen Irma altså på østaten Cuba, hvor myndighederne melder om store ødelæggelser. Mindst 20 mennesker er indtil videre meldt dræbt som følge af orkanens hærgen op gennem Karibien, og flere øer de er blevet fuldstændig raseret. Og i Florida der forbereder man sig altså nu på ankomsten af en af de voldsomste orkaner i området nogensinde. 5,6 millioner mennesker i delstaten, altså en fjerdedel af alle indbyggere, eller hvad der svarer til stort set Danmarks befolkning, ja, de har fået besked på at forlade deres hjem og søge sikkerhed. En regulær folkevandring er i gang i Florida, hvor 100.000 er på vejene for at komme væk, inden orkanen Irma rammer delstaten. I'm really afraid. I am. I have to be honest. I'm afraid that there might not be much. We're gonna find you guys a place to be safe, okay? 10.000 har søgt tilflugt i evakueringscentre, og myndighederne har i alt bedt 5,6 millioner forlade deres hjem. The threat of significant storm surge flooding along the east entire west coast of Florida has increased. And 6 to 12 feet, think about that, 6 to 12 feet of impacts above ground level is now probable. Mindst 20 er omkommet siden Irma gik i land på øen Barbuda i onsdags, og siden har bevæget sig vest hen over Karibien og efterladt sig et spor af enorme ødelæggelser. Eksempelvis på Barbuda, hvor 95% af alle bygninger er ødelagt. Mange har mistet alt de ejer, og indbyggerne er desperate for at komme væk og i sikkerhed. I don't know, I'm just waiting to get evacuated from here and then I'm going to come back and try and salvage something and help. I don't know. My whole life is here, so. Det fulde omfang af skaderne er endnu ukendt i Cuba, hvor Irma raser netop nu. Men der er meldinger om store ødelæggelser og frygt for omfattende oversvømmelser efter orkanen ramte i nat som den første kategori 5 orkan i næsten 100 år. Senere i aften vil Irma så begynde at bevæge sig nordpå mod Florida. Her ventes den at ramme ø-rækken Florida Keys, inden den bevæger sig op langs delstatens vestlige kyst. Her frygtes den at kunne ramme som en kategori 5 orkan, men til trods for myndighedernes advarsler er det ikke alle, der søger væk. We have enough food to ride out. We have enough food and water to ride out. Days of electricity, you know, days of no electricity. And we have, you know, hurricane-proof housing. You know, it's a brand new built building with cement. Steffen Kreis, du er lige nord for Miami i Florida. Prøv at fortæl, hvordan situationen er her dagen før, at Irma ventes at ramme Florida. Ja, det eneste sted, man kan finde mange mennesker ude på gaden, det er sådan et sted, som jeg står her. Det er en skole, der er omdannet til et evakueringscenter, hvor folk strømmer til. Altså folk, der har valgt at blive hjemme i deres, eller blive i deres område, men ikke tør blive i deres eget hjem. Ellers når man bevæger sig rundt, for eksempel i Miami og i Miami Beach, altså det er en millionby, kæmpe store vejsystemer, masser af butikker, der er fuldstændig øde. Man har vejene for sig selv. Butikkerne er for de meste vedkommende skånet med krydsfinerplader foran vinduerne. Så det er sådan en spøgelsesby, hvor folk sidder og putter sig og venter på den orkan, der er på vej. Steffen, der er jo tale om en evakuering af helt enorme proportioner. Efterkommer folk myndighedernes opfordringer om at komme væk? Vi så lige et par her, som ikke gjorde det. Og kan de så, hvis de vil væk, kan de så overhovedet komme væk? Altså, myndighederne skønner, at 1,2 millioner mennesker har bevæget sig ud af staten Florida, og det har sådan set været siden i tirsdag, så folk har taget deres bil og kørt nordpå i lange, lange kolonner. Så altså, mange er taget afsted, den største udvandring, eller den største exodus, kan man sige, i USA's historie, men ligesom mange, mange flere er altså valgt at blive tilbage, og de sidder nu i deres hjem og venter på, at stormen går i land. Og USA og landene i Karibien og ved den meksikanske golf, de er altså hårdt ramt af ekstrem vejr i de her uger. Is a historic amount of water in particular. There's never been anything like it. De her ord fra præsident Donald Trump, de er bare 2 uger gamle, da orkanen Harvey ramte Texas. En orkan, der blev betegnet som den værste naturkatastrofe i delstatens historie. 69 mennesker i USA omkom som følge af orkanen. Over 1000 hjem blev fuldstændig ødelagt, og landets fjerde største by, Houston, var i dagevis under vand med enorme økonomiske omkostninger til følge.
Og nu gælder det altså så orkanen Irma. Den har med vindstød på op til 285 km i timen været en af de kraftigste orkaner i Atlanterhavet nogensinde. Og for at det ikke skal være løgn, så ligger endnu en kraftig orkan lige i kølvandet på Irma. Orkanen José vurderer sig at være stort set lige så kraftig, og den er i øjeblikket på vej mod nogle af de østater, der netop er blevet raseret af dens forgænger Irma. The island and perhaps the Caribbean has never experienced anything like this. I mean, it means that, you know, we are clearly suffering from the effects of climate change. Ja, Steffen, som vi altså lige hører her til sidst, så er der jo mange, der er bekymret for, at denne her sådan opsigtsvækkende koncentration af meget voldsomme orkaner, at det er ligesom en konsekvens af de menneskeskabte klimaforandringer. Er det en diskussion, man også har i USA? Det er ikke nogen politisk diskussion, man har. Altså ordet klimaforandring og global opvarmning, det er utroligt polariserende herovre. Hvis man er republikaner og tilhører Trumps parti, så vil man have en tilbøjelighed til at følge præsidentens overbevisning, som er, at det er et svindelnummer, som kineserne har opfundet, sådan har han sagt under valgkampen. Hvis man er demokratisk politiker, så vil man i langt højere grad, ligesom Obama gjorde det, sætte fokus på det her og sige, at det her er præcis det, som videnskabsfolkene har advaret om. Men når man taler med ganske almindelige mennesker, som jeg har gjort herinde i evakueringscenteret her, så er folk ikke i tvivl om, at det her det er helt, helt usædvanligt, at det her det hænger sammen med global opvarmning. Det hænger sammen med alle de rekorder, vi hører om, at vandet havet lige herude for er ekstraordinært varmt, at der kommer alle de her superorkaner ind lige efter hinanden. Så almindelige mennesker, de ved godt, at der er et eller andet på spil her, som ikke er normalt, som formentlig hænger sammen med global opvarmning. Og på vores hjemmeside, der kan du følge orkanens bevægelser time for time. Du kan blandt andet læse om en dansk familie i Florida, som forbereder sig på, at Irma rammer. Og det er helt som det plejer på dr.dk.